Sparket op til noget lykke af Oskarsson. Han glider igennem Oskarsson. Han scorer! Så er det Østrig på 2-1. Vi tæller fuldstændig af hernede på. Bænken, det der, det ændrer igen. Mens kampen over på hinanden, så løber han bare fra alle øjne her. Og lægger den ind og giver sådan en Østrig 3 point, som sender dem tilbage i Superliga-snak. Hvor er det flot. Hvor er det flot, at det kommer ud af det blå.